Har du gilde? Ja, jeg kan lige til slut. Skal jeg med dig? Den er simpelthen for tydelig at se. Vi ligger sygt åben. Vi skal ind nu. Og jeg er inde i zonen. Og jeg ligger i det mørke. Ja, Jeg kan lige til slut på. se en, der aimer på mig. Info. Ved du, hvor han er henne? Ja, SV 210. SV. 210 der. Nede ved stenen. Jeg kunne ikke se græs på hans side, så han kunne se mig. Han pusher nu. Ned bagved. Det er fedt, hvis jeg har fået hans silencer. Man kunne stadigvæk være vand under broen nu. Hold. Det er et minut. Er det bare... Lige sige, hvis jeg bliver beskudt. Hvis de er nede på den anden side af broen, så kan de se os. De er nede ved vandet. Der er i hvert fald en. De er ikke indenfor her, bare nu. Nej. Jeg bare fortsætter. Men hvor? Bare lidt længere fremad. Over mod træet der. Vi bliver beskudt. Bagfra. Døden. Ja, han er Ja. Kan vi nå hjælpe ham? hvis han kravler ind. Hjælp ham. Kan du hjælpe ham? Ja, vi bliver skudt. Vi er i zonen. Ja, men han bliver beskudt. Hvis jeg rejser mig op, så bliver jeg beskudt. Jeg skal se, om jeg kan nå spot hvorfra. Fjender. Jeg siger Nede i græsset, eller foran os. Jeg har simpelthen ikke set ham. Jeg knockede en. Nok en mere. Jeg bliver bare lige liggende nu, jeg kan ikke se en skid. Jeg aner ikke, hvor der er nogen. Jeg dræbte 4. Der Nice. er 2 af mine, der er døde. Jeg vil gerne over have en silencer. Dræbte en mere. Fuck det. Fuck silencer. Jeg dræbte en mere. Nice. 2 mod 2 så, nok. Er du i zonen der? Ja, Ja, du er. jeg er midt i Nice. Nice. Bare du har min ryg. 2. Det er nice. Lol, jeg lavede ikke en skid. 6 kills. Jeg er 1 kill. Jeg lå bare holdt heroppe, op på bakken her. Ja. Fuck, mand. Jeg havde de sidste 5 minutter der jeg pushede bare, og